Har du tænkt dig at stå og vise din nums til kameraet? Ja. Hey, velkommen til min video, og det her ugly ass haircut. Vi bliver nødt til at ignorere mit hår. Ellers er det måske også fint, jeg bare selv i tale sætter, at det sidder meget, meget dårligt lige nu. Det skal fixes, okay? Til alle dem, der ikke ved det, så har I sovet i timen, men jeg har jo ikke naturlige krøller. They're fake, og jeg får dem lavet en gang om året, og jeg har lige fået dem lavet for 4 dage siden. Altså dem, der ikke kender til sådan permanente krøller, de første par uger, der er det frygteligt. Altså sådan, det er totalt pudel nudelhår. Altså sådan, jeg føler mig som sådan god omgang ramen noodles. Så nu er håret italesat, så kan I ikke komme efter mig i forhold til, at det ser skrækkeligt ud. Ej. No. Jeg sidder lige og er ved at gøre mig klar, fordi i dag, der skal jeg til sådan noget koncert, halløj, hele dagen. Jeg tror, det er et helt nyt koncept, altså jeg kendte det ikke rigtigt, det hedder Backyard Stage, eller sådan noget. Hvad er det nu det her? Det er i hvert fald i Rødovre, og jeg skal afsted med 2 veninder. De samme veninder, som jeg var til karneval med sidste år, de hedder Vic og Freja. Så de har været på kanalen. Ej, de har været her flere gange. Men mig og Freja, vi gav det til Vic fødselsdagsgave. Så nu er det i dag, og heldigvis så er vejret rimelig godt. Jeg tror, der er sådan 15 grader udenfor. Så jeg føler også, at det er lidt svært lige at finde ud af, hvad for noget tøj man skal have på, fordi det bliver koldt senere. Lige nu der, wow, klokken er faktisk præcis 12. Og Freja havde spurgt, om vi kunne være hjemme hende klokken 12. Sorry girl. Ej, jeg skrev til hende sådan, det kan jeg ikke. Jeg skal også lige have fundet outfit og sådan noget. Men det tror jeg bliver mega, mega hyggeligt. Jeg elsker sommer, og når festivalsæsonen og sådan noget starter. Nu fikser jeg lige min makeup. Er I klar? 1, 2, 3. Så blev jeg færdig, og det her hår, det er nødvendigt for mig at have solbriller i, ellers altså, så fungerer det ikke. Men jeg fik lige en cute and delivery. Jeg har lige modtaget en pakke fra Naked. Den her video er nemlig også lavet i samarbejde med Naked, så jeg tænkte, at jeg lige kunne se, om jeg kan tage noget af det tøj på i dag. Nu hvor jeg skal til koncert, det kunne være lidt fedt. Jeg har selvfølgelig også en rabatkode til Naked, der hedder KRAV, og den gør altså, at nye kunder kan spare 30%, og eksisterende kunder, de kan spare 15%. Man skal bare lige sikre sig, at man laver en bruger og logger ind, sådan, så man kan få rabatten. Pakken er seriøst kæmpe, så jeg er jo så glad for, at jeg ikke selv har hentet den. Oh my god. Jeg føler jo, at alle har haft sådan et her par stykker. Bortset fra mig. Det kunne jo være så fedt at have på i dag, men jeg er seriøst bange for sådan at få væbler. Ej, de er virkelig gode. Okay, jeg har fået en kommentator på, så nu prøver jeg lige de outfits, der er, for at se, om der er noget, der passer, og så kan han forhåbentlig lige sige, om han synes, det er godt eller ej. Okay, det her. Hvad synes du om det første outfit? Fed shorts. Hvad er skjorten? Den er meget stor. Ja, det er jo meningen. Men jeg tror måske, hvis man lige åbner lidt op. Sådan her. Meget sommerligt. Mega cute. Jeg prøver det næste outfit. Så er der outfit nummer 2. Er det mig, der skal snakke med? Ja, jeg står venter på, hvad du synes. Den er flot. Ja, du skal noget ud over. Det er fordi problemet er, at det er sådan 15 grader og sol, men det er jo også godt nu. Jeg er bare bange for sådan i aften, at jeg kommer til at fryse. Altså det her, det synes jeg jo er mega godt. Verdens dårligste kommentator. Næste outfit. Nu må du gerne kigge. Hvad synes du? Nej. Hvad? Men hvad vil du bruge den til? Til sommer. Ej, så den her kjole var nok noget af det, jeg havde glædet mig mest til. Næste outfit. Sådan, så har vi den næste. Du har smugkigget 500 gange. Den er pæn. Så den ligner et håndklæde, eller hvad? Lidt faktisk, når du siger det sådan. Stop, det var en joke. Jeg synes, den er flot, men jeg tror, jeg var... Men jeg synes også, den var pæn, lige indtil du sagde, det er mit håndklæde. Jeg synes, den er vildt flot, men den er lidt for stor. Det er faktisk meget ked af, kan jeg mærke. Der hører men jeg også... synes også, den var flot. Det var kun fordi, du nævnte, at der var et håndklæde. Der hører det her med. Altså, er det meningen, at den skal være rundt om halsen? Ja, det synes jeg virkelig er flot. Det er lige noget for mig. Vi tager det næste. Så er der endnu en kjole. Den synes jeg er bedre. Den er faktisk flot. Jeg synes faktisk også, at den her den er meget cute. Den, det er sådan, jeg skal til midsommerfest. Lige præcis. Fordi det skal jeg jo tit. Ja. Aldrig. Okay, næste outfit. Så er der endnu et outfit, og det her, det er egentlig bare lidt... Det var lidt tiltænkt, at jeg kan mixe de næste ting sådan frem og tilbage-agtigt. En god tube top, det er altid perfekt. Og så er der de her sorte flowy bukser. Jeg prøver lige med hvide shorts. De er gode. De ser rar ud. Det her, ellers har jeg også min anden bluse. Og ikke kæft, der er mange muligheder. Den kommer her. Sådan her. Den her bluse, den er fandme flot. Den har seriøst jordens rareste materiale. Altså sådan, det er sådan noget badetøj. Ja, men jeg skulle til at sige sådan noget træning, en blanding af træningstøj og badetøj. Ja, men det er godt. Den her bluse kunne jeg faktisk godt finde på at tage på i dag. Okay, den her bluse, den er indtil videre at gå til i dag. Ellers så, jamen prøv at se her. Det er bedre. Fordi... Det her er godt. Jeg har én bluse mere. Det er overhovedet ikke en bluse. Det er en bluse.
Jeg kan se alt det, du har købt. Det er dig outfit. Ja. Ej, fuck, jeg har glemt de her sko. Åh, oh, nej. Et par, hvad hedder sådan noget her? Sandaler. Så, det er godt. Det er godt. Hvorfor kigger du sådan? Det er fordi, du ikke kan lide tær. Eller hvad? Okay, Pia, de er cute, ikke? Kan vi lige blive enige om det? Den aller sidste ting, den kommer nu. Sådan her. Er det en badedragt? Ja. Har du tænkt dig at stå og vise din numse til kameraet? Men hvorfor klipper du så ud, når du står i trusser? Fordi de sidder helt oppe i røven. Det gør den der også. Hvor mange bikini og sådan noget er det, du har? Åh, der er dårlig forbindelse. Kameraet virker ikke. Jeg fik mega, mega, mega travlt, så jeg skulle bare skynde mig afsted. Og nu har jeg fundet pigerne. Lige nu der er vi på vej hjem til Frejas studie, Bella. Ikke? Er det ikke sådan, der? Jo. Altså, kan jeg godt filme dig? Har du noget, hvis jeg lader være med at filme? Det er det der med, at jeg ikke lide at filme folk, når jeg ikke ved, altså, når de ikke ved det. I ser godt ud, piger. Uha, jeg har det varmt. Det er fucking varmt. Du ser godt ud. Jeg har en bronzer med. Har du almindelig puder med? Nej, den er så klar. Please sponsor her. Nej. Det endte med, at jeg tog de her støvler på, og prøv at se, pigerne, de matcher viben rigtig godt. Jeg har slet ikke træning til at tage til sådan festivaler og koncerter og sådan noget. Jeg har taget sådan en lille irriterende taske med, der hænger her. Det bliver jeg sgu da træt af. At vi kun har nogle problemer med sit hår. Jamen, jeg fik at vide, det var et godt slag. Et godt slag. Nej, jeg ramte ikke. Hun lavede godt det over. Signe, skal du lige på Roskilde? Nej. Hej. Vi er hjemme med Frejas gode ven på studiet. Og vennerne, det går okay. Og der er havefest, så vi bliver hentet af taxa lige om lidt. Og så skal vi videre. Hvad er status, tykker vi os? Ej, du ser pænt ud. Du ser meget brun ud end mig. Hvorfor? Ja, du ser virkelig brun ud, Vicky. Det er da også, fordi jeg tager selv på i går. Ej, vil I lige være med i en thumbnail? Vi skal lige tage en dommel. Det er godt. Ej, så tager jeg også til det morgen. Nej. Det er virkelig smart. Jeg synes, det er godt ud af. Jeg elsker, at du har den her på. Jeg synes virkelig, det er flot. Synes du ikke, det er min? Jo, men vi har bare ikke så meget volumen til. Sådan. Jeg synes, det er meget pænt. So this is my girls, og nu skal vi til backyard. Nu skal vi ind og fyre den af til noget ice kit. Ja, jeg tror ikke engang, jeg har sagt, hvad det hedder. Ice backyard kit. Stage. Backyard stage. Ja. Så er det blevet poolparty. Ej, vi er jo faktisk blevet inviteret til poolparty her. Se lige et stort pool. Pas på. Hvad du kalder den? Du skal få en is. Det er pølen. Det er pølen. Det er så, hvis jeg gør det for dig. Næh, det kunne da være vildt sjovt. Med sweat t-shirt. Ej, stop! Ej, det der var mega hyggeligt. Det lød så overbevisende. Nej, det har jeg. Det har da været så hyggeligt. There's drama in the taxi. Vi har ikke engang kørt. Hvorfor gør vi egentlig? Engelsk på din YouTube. Yes, this is very international channel. I am very international. Jeg helt sikkert ikke, hvad jeg snakker. Men nu kan jeg også se i morgen, hvad I har talt om, som jeg ikke kan høre. Så kan jeg være sådan, nå. Det er fucking cheat. Vil du have den tilbage, eller? Hold op! Hvor er det så? Fuck, han er nær. Så nu kæft. We're in! Ej, vi får en valgfri drikkevarer. Jeg har Freja kold. Ja. Jeg har den ene. Er det sådan, det er vlogget. Det er jeg, I må gøre mig på. Okay, hvem glæder jeg mest til at se? Lamin. 100%. Du har follow. Okay, vi har to follow. Giv mig nu for mig, det jeg beder. Men ja, Stripping. Yeah. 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 Yeah
er dagen derpå. Jeg har godt nok noget grimt hår lige nu. Jeg har simpelthen ikke nogen sådan... Jeg har slet ikke noget sådan... Jeg kan ikke snakke. Jeg har slet ikke nogen idé om, hvordan min video den sådan er blevet i går. Altså fordi, at når man er på en festivalsplads, så er det bare sindssygt svært at filme. Der er jo larm og musik, og ja, jeg bliver vildt distraheret af den her grimme tøj. Jeg har faktisk haft det mega godt i dag. Jeg er jo typen, der lider ekstremt meget af tømmermænd. Nogle gange så spørger folk, hvad tømmermænd er. Ej, så tror jeg ikke, I er gamle nok. Men det er, når man har drukket alkohol, så dagen efter, så får man det rigtig slemt. Og jeg plejer at have det rigtig slemt. Men i dag har jeg bare haft det mega godt, men jeg var også allerede hjemme. 21. Nu skal jeg faktisk møde toget. Ej, jeg har faktisk lidt travlt. Åh, det er typisk mig. Jeg skal afsted nu. Jeg har lige taget et outfit på igen fra Naked. Det her er hands down den bedste top nogensinde. Seriøst, det er så dejligt. Og jeg vil lige give et kæmpe slag for støvlerne. Jeg havde dem her på. Hold da op, de er blevet støde. Jeg havde de her støvler på i 10 timer i går. Ikke en eneste vabel. Jeg har ikke ondt noget som helst. Sindssygt. Jeg tænker at slutte min video her. Husk at bruge min rabatkode KRAV, der giver 30% til nye kunder og 15% til, til eksisterende kunder. Inde på Naked hjemmeside, bare husk lige at lave en bruger og log ind, så I kan få rabatten. Ellers vil jeg sige tusind tak, fordi I så med. Vi ses bare i min næste video. Okay.